Yes, vi ønsker at teste om Excel laver et fair terningkast, og vores nulhypotese har vi her, og det er at fordelingen må være lige med en sjettedel på det første, altså en sjettedel 1'er, en sjettedel 2'er, en sjettedel 3'er, en sjettedel 4'er, en sjettedel 5'er og en sjettedel 6'er. Altså med andre ord, du slår lige mange 1'er, 2'er, 3'er, 4'er, 5'er og 6'er. Det vil sige, at man må kunne udregne det forventede med vores slag, som vi også har i toppen her. Der kan vi se, at alt har vi her 120 kast. Det vil sige, at det forventede må være vores 0 gange 120. Så kan vi se, at vi forventer, at der skal være 20 på hver, 20 af hver slag. Vi kan så se, at vores observationer, at der er forskel, der ikke er 20 på hver slag. Så nu finder vi vores Q-værdi ved at tage differencen i anden. Og dele med den forventede. Så det siger vi bare Q-værdi. Og det er jo selvfølgelig summen af dem. Fordi det her det er jo lister, vi har med at gøre. Så vi siger observeret minus forventet i anden over forventet. Det giver 26,6. Nu skal vi så finde ud af, hvad chancen er for, hvordan det ligger i forhold til vores signifikansniveau. Altså chancen for, vi vil meget nu at finde chancen for, at Q er større eller lige med 2,6. Og det finder vi ud af ved at sige, ved at tage, det skal så være bestemt integral 2,6 til det uendelige. Og så skal vi have lavet, den er selvfølgelig pi i anden fordelt, og så skal vi finde pi i anden fordelingen, og den har jo frihedsgraden 5, så det får vi skrevet ind fra med x, og den har 5, og gange 100. Så kan vi så sige, så kan vi så lige gange med 100 for at få det i procent, og vi kan se, der er 76%. Hvis vi så vil finde den kritiske værdi, altså den værdi, som Q skal være større end for man er nødt til at forkaste den, så bruger vi en anden funktion. Vi bruger nsolve, og så skal vi finde ud af, hvornår den kumulerede ki-fordeling når over 95%. Og 10'er har funktionen ki i anden. Den hedder CDF fra 0 til x, og den skal så, så skal vi have frihedsgraden, og den skal vi så være lige med 0,95. Så kommer x, og så det skal være sådan der. Så kan vi se, at vores kritiske værdi skal være over 11, eller vores Q-værdi skal være over 11. Derfor kan vi så sige, at Excels terningkaster er en fair terningkaster.